Rigtig flot. Kom igen. Sat. Det har været udelukket positiv oplevelse. Man er altid meget skeptisk, når det sidste, man hørte om at få strøm, det var et bælte fra tv-shoppen, man skulle ligge med i sengen. Og helt fra starten, der var jeg jo, de skulle slet ikke skrue op. Og så mærker man jo ret hurtigt, at man sagtens skal tage noget mere, og så er det jo bare gradvist deroppe af. Og man har jo ingen anelse om, inden hvordan det føles, og man kan ikke, man står med et stort smil på fra det sekund, de begynder at finde det der rumudstyr frem, at man får på. Og så får man et skarpt stik i siden, når man tænker, nu går jeg online her. Så begynder det at kilde lidt, du kommer ned i en basis. Altså grunden til, at EMS passer så godt til mig, er jo, at jeg har 4 børn her, 3 på fuld tid, og arbejder meget. Så det tidsmæssige aspekt var det helt afgørende for mig for at starte. Jamen altså at sige, den første oplevelse, jeg havde herude med det, var jo helt ekstremt positiv, fordi jeg faktisk kunne mærke, at jeg brugte mine muskler. Og specielt det bagefter at kunne mærke, hvor ømme musklerne var, giver jo altid en god tro på, at det er noget, der virker. Sådan, 2 mere. Så er også 2 ved dig. 1 mere. Jamen, jeg har tabt mig en hel del. Jeg har tabt 28 cm rundt omkring, altså primært på maven og på bagdelen. Og så har jeg jo tabt 14 kilo undervejs, siden jeg startede. Det er et halvt års tid siden. Fantastisk. Det kan man roligt sige nu. Det er så dejligt, når de er overstået. Jamen, jeg er fuldstændig opløftet hver eneste gang, jeg har været til en træning, fordi jeg simpelthen kan mærke, at både... Og det er egentlig også noget af det, der kom bag på mig, at man sådan åndedrætsmæssigt bliver forpustet af det. Fordi man tænker, at man står stille og se på, jeg har før fået det filmet og vist til nogle af mine venner, der tænker, at du laver ikke en skid. Altså, hvordan kan det være hårdt, det der? Men det er bare sindssygt hårdt. Så med. Hvis jeg skulle nævne et ord, der beskriver det, så er det effektivt.